Jeg hedder Ronny. Jeg er våbenmekaniker i Danske Forsvar. Jeg hedder Philip og er vognkommandør i det Danske Forsvar. Jeg har altid vidst, at jeg har svært ved at læse og skrive. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Men jeg er ikke blevet testet det, før jeg kom herop. Og jeg vil også sige, at jeg er faktisk nok mere ordblind, end det jeg gik i troen. Jeg arbejder jo 37 timer på mit normale arbejde, så har jeg de her 3-4 timer på VUC om ugen. Jeg er blevet bedre til at læse og stave, og fået mere selvtillid, når jeg skal skrive med mine kammerater og kollegaer, når vi skal koordinere ting. Nej, der er masser af hjælpemidler til telefon og computer. Som telefon, der har du AppWriter, og så er der til computer for eksempel Z-Over, som jeg også har haft meget succes med. Jeg bruger min telefon således, at hvis jeg skal skrive en sms, så har jeg en lille mikrofon. Trykker på den, så kan jeg indtale hele sms'en eller det ord, jeg kan stave til. Det samme, hvis jeg læser en artikel, så kommer et svært ord, så kan jeg skrive ordet. Altså, jeg har forbedret mig 90%, fra jeg startede her, til anden gang, man sådan screenede mig. Hvis du kan forbedre dig 90%, så kan alle arbejdsgiver vel have brug for, at sine medarbejdere bliver bedre og dygtigere.